Jeg brænder for at ændre verden i serviceniveauet. Jeg synes, at vi har et kolonormt dårligt serviceniveau i Danmark. Jeg synes generelt, vi kan gøre det langt bedre. Så jeg brænder faktisk for at gøre en forskel der. Og derfor har jeg startet Service Lovers, som handler om, at vi kan få medarbejderne til at gøre en ekstra indsats, fordi de nu får egen vinding. Når det nu er, at de leverer de gode indsatser, så får de ned på deres egen profil. Så jeg tror faktisk, at vi kan ændre verden. Det er det, jeg brænder for. Og så se gnisten i en medarbejders øjne, når der er, man får en anbefaling til sig selv. Det synes jeg faktisk er virkelig givende, de gange jeg har set og oplevet det. Det er virkelig et stort spring. Især for det der politiske, lidt mere trætte, stille og rolige arbejdssted. Man kan så sige, i PFA, der var der også run på med de direktører, der var derinde. Men jo, det er meget anderledes. Og jo, det var et kæmpe spring. Især også fordi jeg ikke er den typiske 20-årige, der sidder og har fået en god idé i gang. Jeg er plus 40 og 2 børn. Så jo, det var benhårdt. Men det er det hele værd. Det her med at se sit produkt komme ud og blive i live. Og være omkring nogle fantastisk dygtige mennesker, som brænder samme sag. Og som har en gnist i øjnene, som jeg ikke har set andre steder før. Det var der altså ikke i PFA. Undskyld PFA. Det var der ikke på samme måde. Det har jeg nu omkring mig nu hver eneste dag, jeg går på arbejde. Så har jeg gnist i øjnene for alle de mennesker, jeg møder og er i gang med. Og det er fantastisk. Det er helt klart at holde det simpelt. Simplicity rules, den har jeg lært. Hold det nede på minimum af slides, 12-15, hvis man bare er tommelfingerreglen. Og så hold til inden til de der 4-5 ting, som alle investorer gerne vil have, at du fortæller lidt om. Det er ganske kort dig selv og ideen, dit team, hvordan du vil tjene pengene, hvor stort er markedet, hvornår du kommer derhen og hvordan, og hvor mange penge du skal bruge, og hvem er der i konkurrenter derude. Det er typisk de ting, de ønsker at se. Så hold det nede for det. Lav en slide til hver. That's it. Lad være med at tænke, du skal fylde alt for mange ting på. Det vil være mit råd. Og så øv dig rigtig mange gange og få inputs fra de gode mennesker, du kender i dit netværk. Lad dem få lov til at sige, hov, det forstår jeg ikke, og hvad mener du der? Sådan så du ligesom kan fintune den hen ad vejen. Det tror jeg vil være mit råd. Hvis du vidste, hvor meget lort og slidt du skulle igennem for at kunne klare din virksomhed, vil du så gøre det igen? Ja og nej. Ja, selvfølgelig vil jeg gøre det igen. Jeg sidder her og er rimelig glad og stolt over bare noget der, hvor jeg er nået nu. Men omvendt vil jeg også sige, at hvis jeg vidste, hvad der lå foran mig i de næste 3 år, så tror jeg, jeg havde tabt pusten. Jeg tror ikke, jeg havde tabt pusten allerede, hvis jeg vidste, hvad der egentlig skulle ske. Så jeg tror, det er meget, meget vigtigt, at man har den der lidt naivitet på, at hvor svært kan det være at lave en app og et website og få folk til at bruge den. Den naivitet tror jeg har været rigtig, rigtig god for mig. Så hvis jeg vidste, hvad der lå forud igen, så tror jeg, det havde været sværere at komme i gang og ligesom sige, nu gør jeg det, i forhold til at gøre det bare. Så, men overordnet, ja, selvfølgelig har jeg gjort det. Mit spørgsmål til dig som iværksætter er, hvordan holder du gejsten op, når det går rigtig hårdt for os i forhold til, at tech ikke kommer ud, som det skal, eller at kunderne smutter en enkelt gang eller 2? Hvad gør du?